til trækningen til dette års Bækbroen FC Jura Cup 2013. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil trække puljerne ud. De 4 puljer, A, B, C og D. Og herover der har vi de 16 hold, som vi har foldet sammen. Og for at alt det går rigtigt til, så laver vi den her video, så I kan se, hvordan trækningen den er foregået. Sådan at det er helt tilfældigt, hvilke hold der kommer i puljen. Det bliver sådan, at jeg trækker til et hold til pulje A først, så et til pulje B, og et til pulje C, og så et til pulje D, og så fremdeles. Første hold. Jeg er flov. Pulje A. Næste hold. Kick-ass. Pulje B. Så de kan vente 2 sekunder med at trække til lige for... Yes. Er den med? Yes. Flæskelogen bliver pulje C. Så bliver det let i pulje D. FC Jura Old Boys i pulje A. Den er svær. Så bliver det Kromann Reumert i pulje B. Så bliver det Veninder i pulje C. Et rent pigehold, ved jeg. Så har vi Bækbroen i pulje D. Jus i pulje A. Det skulle man ikke tro. FC Richard i pulje B. Jersey Shore i pulje C. Team Tæsk i pulje D. Bestyrelsen i pulje A. Forlægger til Jura, pulje B. Hej Lars i pulje C. Og sidst FC Young Boys i pulje D. Så vi har altså pulje A med Jeg er flov, FC Jura Old Boys, Jus, Bestyrelsen, og pulje B med Kick-ass, Kromann Reumert, FC Richard, forlægger til Jura, og pulje C med Flæskelogen, Veninder, Jersey Shore og Hej Lars, og pulje D med Let, Bækbroen, Team Tæsk og FC Young Boys. Vi glæder os til at se jer på lørdag til et brag af en indendørsturnering.